til denne historiske begivenhed. I det seneste døgn, der har vi skrevet historie. Malene, hvad har Socialdemokratiet gjort, ja, siden I ikke længere vil være del af deres parlamentariske grundlag? Vi vil gerne være en del af deres parlamentariske grundlag. Og vi er også gået til budgetforhandlingerne i en forventning om, at vi skulle indgå i et samarbejde med der, altså der, hvor vi tænkte, at vores mandat kunne give mest mulig indflydelse. Det, vi har oplevet i samarbejdet med forligspartierne, det er, at vi har lænet os ind over bordet og har fundet løsninger i fællesskab. Også nogle løsninger på nogle rigtig store problemstillinger, som vi kunne se, vi ikke kunne finde løsninger på i samarbejdet med Socialdemokratiet. Der var ikke en velvilje på at finde løsninger på de store besparelser på børneskoleområdet. Og der var heller ikke en velvilje i at finde for eksempel løsning på kollektiv trafik og på ret centrale områder omkring senior og social. Så vi er gået derhen, hvor vi kunne få mest mulig indflydelse. Og det tænker jeg, det er egentlig også det, borgerne forventer, når det er, de stemmer på os. Ja, fordi når jeg kigger på Socialdemokratiets sidste udspil, så er det meste af det, som I jo egentlig nævner, det er jo taget med i spareforslagene, som ikke bliver indarbejdet i det kommende budget. Ja. Men er det forhandlingsklimaet, der har været dårligt? Nej, altså jeg vil ikke kommentere på forhandlingsklimaet. Altså vi er gået derhen, hvor det er, at vi kunne få mest mulig indflydelse, og vi har ikke haft en oplevelse af, at der har været lydhørhed over for, at man også som socialdemokrati skulle bøje sig ind mod os. Man har haft et forslag, man har stået fast på, og så har der ikke været, synes vi, en tilpas lydhørhed i at kunne finde en løsning på de udfordringer, vi så har peget på. Er der noget punkt, du vil pege på, hvor du er rigtig glad for, at SF er blevet imødekommet? Jamen, det er helt bestemt på børneskoleområdet, og jeg er også rigtig glad for, at jeg får lov til at præsentere det i dag, fordi det er et kerneområde for os. Vi er mega glade for, at vi kan fjerne helt centrale besparelser helt for børneskoleområdet og sikre, at der er det samme niveau af minimumsnormeringer, sikre, at der er det samme niveau på drift på SFO og klubtilbud, og sikre, at der kan være det samme niveau på specialskolen og almenskolen, og vi kan kigge ind i en fremtid, hvor vi skal kigge på, hvordan er det, vi kan rammesætte økonomien på skoleområdet, så vi passer godt på vores almenområde. Så det vil jeg helt sikkert fremhæve. Og så vil jeg sige, at det har været en fantastisk oplevelse at se, at vi på trods af store forskelle i dagligdagen, kunne sætte os rundt om et bord i de meget, meget sene nattetimer i går aftes og blive enige om, hvordan vi skal sætte rammen for økonomien for Fredericia de mange år fremadrettet. Det har været nævnt i hvert fald som et forslag, at man adskiller folkeskolen og det specialiserede område fra udvalget, så det ikke går ind og overlapper hinanden. Er det med i jeres beslutning? Det er i hvert fald noget, vi skal have undersøgt, hvordan vi kan rammesætte, sådan så at vi ikke har den her situation, at vi hele tiden skal tilbage og finde noget finansiering af det specialiserede område på skoleområdet, men faktisk kan lykkes med nogle ting på en god måde, fordi vi politisk rammesætter det. Peder Sind, hvad har I skulle betale for at få socialisterne med på det borgerlige hold? Jamen, jeg ved ikke, om du kan udlægge det sådan. I min verden, der handler det om, at der er en gruppe, der har samlet om et projekt, som alle kunne se sig selv i. Det var også det, jeg sagde på pressemødet. Det handler ikke om, i virkeligheden, hvilken ideologi du kommer fra, men mere, hvad det er for nogle løsninger for fremtidens Fredericia, vi har kunne se os selv i. Og det er det, som der har optaget os igennem den her forhandling. Så hvem der har måttet få hvad for at være med, har ikke været præmissen. Det har været, hvordan kan vi løse opgaven for at sikre, at der også er en rigtig god kernevelfærd for sjælerne i fremtiden. Hvorfor kunne I ikke det sammen med Socialdemokratiet? Jamen, det tegnede sig ret tydeligt, at man ville en anden vej. Vi har været ret klare omkring mange af de her besparelser på minimumsformeringerne på SFO-området. At vi er nødt til at sikre, at, og det er også det, man kan se i vores budget, at vi tør godt helt bevidst bruge nogle af de penge, vi har i kassen. Som kommune skal vi ikke være bank. Det er meget, meget vigtigt, at vi skal have pengene ud at arbejde, ud og være en del af vores samfund og understøtte hvor det giver rigtig god mening. Og derfor har det også været en opgave for os at sikre, at vi kunne sikre en stærk velfærd fortsat. Og det har vi gjort med det her budget, både tilbagekøbt en masse, som var lagt op til besparelser, og også fået en plads til udvidelse, og det er jeg rigtig, rigtig glad for.
Ja, fordi når jeg kigger på Socialdemokratiets seneste udspil over det, du kalder tilbagekøb, så er der jo flere af de ting, som I er helt enige i. Mm. Men alligevel kunne I ikke få enderne til at nå sammen. Nej, man kan sige, nu behøver jeg ikke at referere fra de møder, jeg har haft med dem. Jeg har ikke haft mulighed for at se deres, men det er tydeligt, at der var ikke en villighed til at kigge på den retning, vi ønskede. Vi ønskede at sikre, at mange af de her besparelser, de blev fjernet. Vi ønskede at sikre, at der også blev sat yderligere strøm til vores vision. Vi havde en lang række tanker omkring, hvordan vi kan udvikle også vores by, og det synes jeg også, vores budget for lige bærer præg af. Ideen om at give gratis bybusser til alle i Fredericia, ideen om at sætte strøm til den grønne omstilling og skabe i virkeligheden endnu mere fokus på hele vores vision med mange af de tiltag, vi har lagt ind i vores budget. Så jeg synes, vi har samlet os omkring det her budget, fordi der var en stærk fælles forståelse af, at man ville den her vej, dialogens vej, og hvor der var nok en forhandling, der var kørt fast, og der var kørt rundt om nogle ting, som man ikke rigtig kom videre med. Og så vil jeg også godt bekræfte her jo, at når man siger, at man blev inviteret til forhandlinger i går aftes, så er det jo ikke rigtigt. Fordi Venstre blev ikke inviteret til forhandlinger i går aftes. Vi har haft et sættemøde i går eftermiddags og fik at vide, at vi ikke skulle forvente forhandlinger før dagen efter, altså i dag. Vi er ikke blevet inviteret til yderligere møder, og måtte jo også forstå, at der ligesom ikke var så meget mere at komme efter. Når man så siger, at man er blevet inviteret til møder i går aftes, så er det simpelthen ikke rigtigt, for det blev Venstre ikke. Borgmesteren er jo formand for hele kommunalbestyrelsen, ja. Og skal være den samlende figur. Hvordan er tilliden til borgmesteren omkring budgetterne de kommende år? Nå, men man kan sige, at nu har vi jo skabt et budget omkring de næste 2 år. Og det er der jo en forligskreds, der tager ejerskab omkring, og der vil arbejde målrettet med de kommende år. Og det er jo 2-årig budget forlig, og det er jo klart, at jeg ved ikke, om Socialdemokratiet ønsker at stemme for eller imod, når den skal behandles i byrådssalen. Det må vi jo se. Men det er det, vi vil fremlægge, og det er det, vi vil stemme igennem. Og så håber jeg derpå, fordi at det er jo også sådan, at vi tidligere i Venstre har stået uden for et budget og forsøgt også at prøve at være konstruktive, selvom det er en uvant oplevelse ikke at være med. Så håber jeg også på, at Socialdemokratiet vil omfavne det her budget og være konstruktive, fordi i virkeligheden, og det var også det, jeg sagde på mit pressemøde her sammen med mine gode kollegaer, det er, at det er vigtigt, at vi er positive. Det er vigtigt, at vi har energi og en tro på Fredericias potentiale, fordi vi har en fantastisk by med kæmpe potentiale. Og derfor har vi også glade i dag, og derfor er vi også stolte over, at vi får lov til at investere vores fremtid Fredericia, samtidig også sikre, at der er en rigtig god kernevelfærd til alle os, der bor i Fredericia. Carsten Børsen, moderat politik, at i dag du offentliggjorde, at du er blevet medlem af Moderaterne. Ja, det var det. Og jeg har et medlemskab, der er 3 måneder gammelt ved Moderaterne, og jeg er utrolig glad for, jeg har fundet et politisk ståsted. Et politisk ståsted, hvor jeg har mulighed for at udleve den politik, som jeg brænder for og går ind for. Moderaterne prøver jo på regeringsplan i hvert fald at skabe forlig over midten. Men hvad har prisen været at få den yderste venstrefløj med? Altså forbavsende nok, så er der ikke, føler jeg ikke, at nogen, der har haft nogen priser. Vi talte faktisk om i går aftes og i nat, hvor vi brugte 8 timer på forhandlingen, at det kunne egentlig være interessant, hvis nogen kunne se, hvor smertefrit det gik. Der var en villighed til at sige, at vi vil noget sammen, og vi vil noget sammen på Fredericia. Så vi var alle sammen enige om, at det, der var mål, det var at lave et budget, hvor vi ender på sorte tal. Det vil altså sige, at vi går ikke ud og laver et overtræk nogen steder. Vi risikerer ikke at bringe Fredericia i farezonen. Og vigtigst for alt, der er nogle områder inden for kernevelfærden, hvor vi sagde, dem kan og vil vi simpelthen ikke røre ved. Og det var et af de områder, der var utrolig vigtigt for mig. Der er jo, det kan umiddelbart være svært at se, ud over gratis busser, at der er en stor forskel på Socialdemokratiets sidste udspil med de spareforslag, som ikke er indarbejdet længere i sparekataloget. Og så er det, I er blevet enige om. Hvad gjorde I ikke kunne nå til enighed med Socialdemokratiet? Jeg synes, at på flere områder, der er ingen grund til at gå ned i det tekniske, at der faktisk er en temmelig stor forskel på det. Men den proces, som Socialdemokratiet og borgmesteren havde lagt frem, det var en proces, hvor han ville forhandle alene med et parti. Og hvis man skal lave et forlig, så er det altså en kende underligt og mærkeligt, at der sidder en borgmester omkranset af flere af sine partifolk og en forvaltning bagved, der sidder
over for mig, og jeg forhandler bare med dem, uden at vide, hvad de andre partier vil. Og det var så mærkeligt, at det er noget, vi jo har gjort til en sag, vi har drøftet i pressen over de sidste 14 dage. Det fik mig til i går morges, da vi startede, at sige, og jeg tror, jeg taler på vegne af alle partier, undtagen Socialdemokratiet, til borgmesteren. Nu har du hørt, hvad vi har af ønsker og krav og forventninger til de kommende år. Nu mangler vi at høre, hvad du har af ønsker og krav til forventninger. Og derfor vil jeg gerne foreslå dig her, borgmester, at vi samles i plenum. Vi bliver siddende, hvor vi sidder med vores kaffekop, og så tager vi forhandlingerne herfra. Det blev pur afvist. Vi fik at vide, I bliver indkaldt med en times varsel i løbet af dagen, og så forhandler vi en til en. Og det er en måde, som de fleste af os fandt meget, meget mærkeligt. Fordi det gjorde det, at det var for let at spille os ud mod hinanden. Hvad mener jeg i forhold til et andet parti? Hvordan kan jeg vide, at jeg ikke kan komme igennem med de ønsker, jeg har, hvis der rent faktisk er et flertal, der ønsker det samme? Det kan man få i et plenum, hvor vi sidder alle sammen og taler om tingene. Og den mulighed fik vi ikke. Og derfor sagde vi, at det her, det er ikke en farbar vej. Vi har alle sammen været inde en gang til møde med borgmesteren, hvor vi sidder inde i Løvens Hule, alene eller to, sammen med borgmesteren, to af socialdemokratiske stillingsfolk og en stab af økonomifolk, kommunaldirektører, fagområdeschefer med videre, uden at komme nogen vegne. Og gå derfra, som jeg gjorde med en fornemmelse af, jeg kunne få lidt, men der blev aldrig åbent for de forventninger, jeg havde. Der blev aldrig nogensinde åbent for, at vi kunne forhandle om det. Og det fandt jeg dybt mærkeligt. Og derfor var det naturligt, at vi mødes i korridoren og siger, var det her ikke noget, vi kunne komme i nærheden af hinanden på? Og jeg er da både glad for og stolt over, og måske også lidt forundret over, at vi rent faktisk er tændt til at samle alle partier med undtagelse af Socialdemokratiet i det her. Jeg synes, det er utroligt flot. Det synes jeg, det er. Og vi har alle sammen været villige til at give noget. Og vi kan alle sammen gå herfra som en glad hund med den løftede hale og være tilfreds med det her. Jeg er tilfreds. Dels fordi vi har lavet en aftale. Dels fordi vi har lavet en aftale, der er rigtig god. Og som jeg sagde før, for mig var det vigtigt, at vi ikke øger uligheden i Fredericia Kommune. Med de besparelser, der var meldt ud, som vi har fået pillet fra, der har vi sørget for, at der ikke bliver ulighed på socialområdet, på børneområdet, på skoleområdet, over for misbrugerne, over for de syge, over for de gamle. Der har vi simpelthen taget alle besparelserne ud og sagt, det vil vi ikke være med til. Så vi har været med til at bidrage aktivt til at skabe mere lighed i vores by, sammen med mange andre ting, som vi kan læse om i det, vi skal lave. Jeg er godt tilfreds med det, vi har lavet, og det kan vi godt være bekendt. Det er jo borgmesteren, der er formand for kommunalbestyrelsen og skal stå ud til alle parter. Ja. Har du og moderaterne tillid til borgmesteren? Altså, det er jo ikke det, vi har forhandlet her, om vi har tillid til borgmesteren. Men den opgave, der var her, der valgte borgmesteren at lade være med at lytte til partierne og vores ønsker. Og hvis man sidder og har det ønske om at skal fordele knap 4 milliarder kroner, og man ikke har villigheden til at lytte til os, og lytte til vores bekymringer om, at vi ønsker, at vi samles i plenum, når vi forhandler, i stedet for at forhandle en til en, så tror jeg, at flere af de andre partier deler mig, at det skaber en utryghed. Og lige nøjagtigt der mener jeg nok, at han burde have lyttet til det, jeg sagde i går morges, og sagde her borgmester, lad os ændre processen, lad os tage det her i plenum. Og det blev pure afvist, og nu står vi, hvor vi står. Borgmesterpartiet var ikke med, men det er vi resten. Tommy, hvordan får man socialister til at være konservative? Det gør man ikke. Det vi har lavet, det er et fælles budget, som indeholder noget fra os alle sammen, og rent faktisk rigtig meget, som vi alle sammen var enige om, hvilket er helt fantastisk. Men det, der er fælles for os, det er, at vi vil det godt for Fredericia. Og det er de ting, vi har taget frem og brugt her. Vi vil det godt for børnene, vi vil det godt for de ældre, vi vil det godt for de sociale områder, og vi vil udviklingen i Fredericia. Og det er de ting, vi har taget udgangspunkt i, og det har vi bygget et budget op omkring. Det er faktisk ikke så svært. Man skal sætte sig ned, have respekt for hinanden, og tale med hinanden, og især lytte til hinanden. Det er jo tre ting, som jeg i hvert fald kunne opfatte som, at det mener du ikke, borgmesteren har gjort. Så du skal jo ikke referere fra forhandlingerne med borgmester. Jeg kan bare konstatere, at konservative synes ikke, der var ret meget konservativt i det, vi fik fremlagt på vores møde med borgmesteren. Fordi det kan være svært at se umiddelbart. Jeg har jo ikke læst hele jeres nye budget. Men de ting, som I har nævnt, de er jo faktisk på Socialdemokratiets liste over ting, der skal udgå af sparekataloget.
Så hvor er det egentlig uenigheden som grundlæggende? Jeg har ikke set, hvad Socialdemokratiet fremlægger nu. Jeg har kun set det Socialdemokratiet fremlagde for mig, og det var ikke særlig konservativt. Det vil jeg godt gøre helt klart. Vi kan godt tage en drøftelse og sammenligne det, men så kræver det, at jeg får lov til at se Socialdemokratiets nye udspil. Konservativ er jo sådan per definition parti for erhvervslivet. Hvad får erhvervslivet ud af det her budget? Så du tager fuldstændig fejl. Det Konservative Folkeparti har en rigtig, rigtig stærk social profil, og vi kærer os rigtig meget om de svage samfund, om familierne og om de ældre. Vi har bare erhvervslivet som forudsætning for at finansiere alle de ting, vi gerne vil gøre på familier og børn og ældre og de sociale områder. Så har vi en klar holdning til, at det er det, arbejdslivet, det er virksomheden, der finansierer det. Og det er derfor, vi også arbejder tæt sammen med erhvervslivet, fordi det er en forudsætning for vores velfærd. Tommy, der var jo en eller anden, der tog initiativ til, at I mødtes. Hvem var det? Vi har lavet et fælles budget, og det er det, vi har gjort. Vi har mødt sammen. Jeg vil sige, hvis der er en initiativtager, så er det vel Socialdemokratiet. Og det skal forstås således, at det var Socialdemokratiet, der jo ikke gav nok til de partier, der nu står her og præsenterer et budget. Det var dem, der ikke lyttede nok til os andre, og det var dem, der skubbede os sammen i bussen. Susanne, er det her en tak for sidst til borgmesteren og Socialdemokratiet? Nej, det vil jeg faktisk ikke sige. Jeg vil sige, at det er et cadeau til Fredericia og Fredericias borgere. Det er andet år i træk, vi skal finde besparelser, og det er aldrig sjovt. Og så bliver vi simpelthen nødt til at være ansvarlige og så sige, jamen, hvad for nogle besparelser kan man leve med, og hvad for nogle ting gør så ondt på borgerne. Så det kan vi ikke have. Og kunne man så finde nogle besparelser et andet sted? Og det har vi jo rent faktisk gjort. Hvad skal der egentlig til af politisk betaling, for at du kan trække hele venstrefløjen over den borgerlige lejr? Jamen, jeg vil faktisk ikke kalde det politisk betaling, fordi da vi først satte os rundt om bordet og begyndte at gå sparekataloget igennem, så var vi faktisk enige om 80% af det, at det, der skulle være der, og det, der skulle ud. Og det var jo en god start. Og da vi så ligesom kunne se, at vi godt kunne nå hinanden, så kontaktede vi selvfølgelig kommunaldirektøren og forvaltningen, fordi det er sådan, at forvaltningen skal bistå dem, der kan mønstre et flertal. Så det var faktisk ikke noget med at lokke og overtale, og vi kan faktisk alle sammen se os selv i alle de tiltag, der er med, og alle de besparelser, der er med. Hvorfor kunne I ikke det sammen med Socialdemokratiet? Fordi når I er enige, så må det jo være, tænker jeg jo, er ret nemt at sige til borgmesteren, vi er faktisk enige om det her, vil du ikke være med? Ja, altså, nu nåede vi jo ikke til det, men den dialog, man havde med borgmesteren, der var ikke fundet besparelser på andre områder, så vi faktisk, var faktisk lidt fastlåst i at skulle acceptere nogle besparelser, som også kunne være svære. Jeg er helt med på, at de også kiggede på at tage en del af besparelsen ud fra senior- og handicapområdet, men alligevel var der nogle knaster og måske en, hvad skal man sige, en vilje til at sige, jamen det er så langt vi kan gå, og det må du så tage eller lade være. Og så vil jeg også sige, så er det jo sådan, at vi taler sammen på kryds og tværs, når der er sådan nogle ting. Og vi talte sammen med nogle andre partier og sagde, skulle vi ikke lige måske sætte os sammen og mødes på Sundhedshuset og så lige gå det her igennem. Da jeg så blev kontaktet af S igen efter 6 timers radiotavshed, der sad jeg jo i forhandlinger med nogle andre og følte, at jeg var det rigtige sted. At der kunne jeg få noget mere, også ved, at vi kunne finde nogle flere besparelsesmuligheder, og at vi faktisk var ligeværdige. Og det betyder meget for mig, at når man går ind i en forhandling, at så er man ligeværdig, uanset om man har 2 mandater, eller man har 9 mandater, men man respekterer hinanden så meget, så man sidder og taler sammen ligeværdigt. Borgmesteren er jo formand for hele kommunalbestyrelsen og en slags tillidsmand for alle de politiske partier. Hvordan tror du samarbejdet og tilliden bliver de kommende par år? Jamen, jeg tror på, at den bliver okay. Når man går ind i politik, så ved man, at sådan nogle ting kan opstå, at man kan finde fællesskaber på tværs af partier, og at man en gang imellem taber, eller i hvert fald står tilbage og ikke er den, der ligesom har tingene.
Og det må man komme over, fordi vi er ikke skabt for hinanden. Vi er sådan set skabt for Fredericia og Fredericias borgere. Og det er en pligt, det skal vi gøre. Så selvfølgelig, når den her dag lige har bundfældet sig, så på mandag, der er der en ny dag igen og en ny uge. Og så skal vi selvfølgelig samarbejde omkring og gøre det så godt for Fredericia som muligt. Og det er jeg også helt sikker på, at borgmesteren kan. Cecilie, du har indgået et forlig med de borgerlige uden om borgmesteren. Hvad skal der til for, at du nu er borgerlig? Det tror jeg er en lidt forkert antagelse her. Jeg tror, at vi skal lægge vægt på, at det er samtlige partier udenom borgmesterpartiet. Hvorfor kunne det ikke blive med borgmesterpartiet og Socialdemokraterne, som det er? Altså, hvis vi skulle have indgået et forlig med Socialdemokraterne, så havde det krævet, at de dels havde lyttet til nogle af de ting, vi kom med, og at de reelt var forhandlingsvillige. Det oplevede vi ikke. Var det et spil for galleriet i håb om, vi kunne bare regne med Enhedslisten og SF? Det er svært at sige. Det ved jeg jo ikke, hvad deres bevæggrunde har været for det her. Vi kom loyalt til forhandlinger med udgangspunkt i, at vi gerne ville lave et forlig med Socialdemokratiet, men jo ikke på baggrund af hvad som helst. Vi skulle selvfølgelig høres på de steder, hvor det var vigtigt for os. Og det blev vi ikke. Mere eller mindre ignoreret, føler jeg faktisk, på de ganske få og meget rimelige krav, vi havde. Og så var der en mulighed for at opnå langt mere et andet sted. Så det begyndte vi selvfølgelig at arbejde på. På sidste byrådsmøde foreslog du sådan helt generelt, at man overskred budgetrammen, og så håbede på, at det gik på landsplan. Så vidt jeg kan forstå på det her meget hurtigt gennemsete budget, så overskrider I ikke budgetrammen. Nej, vi hæver den med 20 millioner, fordi vi overskrider den ikke, fordi vi har gjort det efter aftale med de øvrige kommuner. Ja. Er det et bedre fodarbejde, end borgmesterpartiet har gjort? Det skal jeg ikke kunne sige. Jeg går ud fra, at de bruger den samme mulighed, fordi at det tænker jeg, at forvaltningen også har orienteret dem om den mulighed, der er dukket op. Fordi der er så mange kommuner, som er så hårdt presset økonomisk, så vi har sonderet terrænet, og der har været mulighed for, at vi kunne udvide vores ramme, uden at kommunerne under et gik over den samlede ramme, og det har vi valgt at udnytte. Kommunaldirektøren har oplyst mig om i dag på forespørgsel, at han er flertallets kommunaldirektør. Ja. Hvordan har det været sådan hele administrationen til jeres rådighed? Altså, jeg vil sige, det var en meget speciel oplevelse, da Pernille Jensen fra Venstre og jeg, vi lavede et fælles opkald til kommunaldirektøren i går aftes og sagde, at nu havde vi et flertal udenom borgmesterpartiet. Det er et øjeblik, jeg kommer til at huske længe. Og særligt den stemning, der var i rummet, mens vi talte med ham, den måde alle lige holdt vejret. Og jeg vil sige, at vi har oplevet en forvaltning, der loyalt har arbejdet professionelt og dygtigt med det, vi har bedt dem om. Og vi har ikke oplevet, at de har været borgmesterens forvaltning på nogen måde. Vi har oplevet, at de, som de jo skal, har arbejdet for det flertal, der har været. Men borgmesteren skal jo være formand for kommunalbestyrelsen. Ja. Hvordan tror du, tilliden til borgmesteren bliver i de kommende par år? Altså, vi er jo ikke i gang med at lave en rekonstituering eller noget. Der er jo ikke nogen, der har væltet en borgmester her. Vi har lavet et budgetforlig, som vi er stolte over i en lang række partier. Og ja, vi må se, om Socialdemokratiet tilslutter sig vores forslag, når vi når til byrådsmødet. Men der ligger jo ikke nogen mistillidserklæring til borgmesteren i det her. Men det er klart, vi håber, at han lytter til det her og tænker, at det måske kan også være til hans fordel at lytte lidt mere til de partier, som jo i princippet står bag ham og har peget på ham som borgmester. Vi er da dybt skuffet over, at vi ikke får mere tilbage end det, vi har fået. Du har talt meget overordnet, men jeg vil godt spørge dig her til sidst. Er der en ting, som du er særlig glad for, I har fået med her? Altså de gratis bybusser, det har jo været på vores ønskeliste alle år, vi har stillet op til byrådet, og det er så stort, at det kommer med nu, og det er virkelig i fællesskab, at vi har sat den på, fordi det tager selvfølgelig en stor del af det råderum, vi fik skabt. Så det kunne vi kun gøre, fordi at vi gjorde det her i enighed, og vi blev enige om, når man gav noget, så fik man også noget. Og der har været nogle enormt respektfulde forhandlinger i det her, og det har jo gjort, at alle partier faktisk er enormt tilfredse, og synes, de har fået nogle rigtig fine ting.